En tiltrængt hyggestund for en skadesplaget håndboldspiller. Kæft, jeg er hurtig. Det er sjovt. Der er mange glade og friske børn her til morgen, så det er bare sjovt. Håndboldspillerne fra Bjerringbro Silkeborg var i dag med til at sætte skolernes motionsdag i gang. Hvad hedder du? Jeg hedder Christian. Hvad hedder du? Og her deltog Christian Schelling med sin datters folkeskole. Det er selvfølgelig meget hyggeligt at få løbet en god tur med Ida og Victoria. Hvordan var det at leve sammen med din far derude? Det var faktisk rigtig hyggeligt, synes jeg. Vidas far har også brug for ekstra opmuntring. Det er hårdt selvfølgelig. Man vil gerne være med og spille på banen, og specielt når man kommer til en ny klub. Efter en operation i albuen i sidste uge, kæmper nordmanden sig nu tilbage på banen. Er I træt? Jeg kan ikke mere. Ja, lidt mere. Man kan altid lidt mere, end man tror. Det er klart, det er jo lidt hårdt, når man opererer og er skadet og ikke får været med til det der sjovt med holdet. Så kan man også have det sjovt med børn, og så bliver man glad jo. Det er jo en godt humør.